Det kan den ikke rigtigt. Jo, det kunne den sgu. Ha! Sejt. Den er bange. Det er fandme genialt, mand. Ej, kæft, den er smart. Den kører bare rundt og tænker, hvor skal jeg hen? Der er ben over det hele. Det er skidesmart, mand. Man kan programmere den til ikke at køre så tæt på ting. Ja, så den ikke kører ind i det. Kører den helt op til, kan jeg sige. Hov, der tog den et eller andet af hans hundetingelingsben, der lå på gulvet. Sejt. Så det... Øj, det er spændende. Hey! Yeah! Sejt, mand. Det er jeg rigtig glad for. Hvor er den cool. Den kører bare rundt og leder efter skidt. Kan jeg vide, hvad der sker, når den kommer til at køre rundt, når hunden er alene hjemme med den? Jeg tror, han vender sig til den. Ja, det tror jeg også. Hvor er Jeg tror den sej. generelt bare, at han er bange for den. Det går ikke så godt, det der. Men den kommer helt ind til... Og den gik jeg ikke. Den gik heller ikke. Hvor er den sej, mand. Hvor er den sjov. Han er bange for den. Men nu kan den jo ikke komme ud i køkkenet, din klovn. Og det skal man lige altså se. Ja, hvis hun kan. Vi skal nok ikke tvinge hende ud, medmindre hun orker det. Den kan ikke finde ud af at komme tilbage over dørtrinet.